skal lige have spredt lidt af, sådan at de har noget kamera der. Ja, tak. Ny host, ny location, Rap Slam headliner. Mor Ule, vi introducerer lige nogle dommer. Vi har Henrik Østergaard, cirka 2 MC's og Hasse. Vi kører. Rapper på min venstre side, hvad hedder du? Kulturens cancer! Kenneth Crack! Er I klar til det falske main event, eller hvad? Rapper på min højre side. Erling, fuck alle andre end mig selv. Lige ud af London, motherfuckers. Vi har fundet ud af, at Ken Crack kan starte. Du kører. Nej. Du er så fucking glad for dårlige ordspil. Seriøst? Det er derfor, den karakter, han altid tager i Tekken, er længe. Og jeg ved faktisk, som fact, han synes, det flotteste navn, der findes, det er Erling. For jeg ringede til ham for at spørge, og lige da han tog den, sagde han, det er Erling. Men det er jo klart, du rød ud af champ-turneringen, for du vil jo hellere bare være lærling. Og han drømmer om at bo på en gård, fordi hans yndlingstilbygning er længe. Og der vil han så tosse rundt, indtil han er en gammel særling. Og jeg ved ikke, om du allerede er dement, siden du skulle bruge fucking 8 måneder på at forberede dig, eller er det fordi din favorittidsmængde er længe? Du fatter prikker, det er på tide, jeg lærer dig det. Det er på tide, jeg fjerner dem, der ikke har viden og hjerte med. Og det var din første battle, freestyle rebuttal, men det var det fucking forfærdeligste. Er det en skjort fra Italien, der hænger spaghetti ud af ærmerne? Seriøst, hvorfor fuck sagde du det? Den joke var gammel, da Kim Jensen sagde den til Fight Night i Fuck it, den joke var oldgammel, da jeg blev født i 70'erne. Og spytter man så let shit, og man slet ikke noget at blære sig med. Og alle siger, jeg tager drugs, og det gør kraftedeme ondt. For alle har prøvet lidt af hvert, og jeg er mest med kaffe og chums. Stod backstage og dræbte de blunds, før slagtede de unge, mens du stadig lå i din mors mave og sparkede rundt. Og true story, mod lov sagde du startede fra bunden. Jo, hvor fuck har I skaffet så dum og retardo en unge? Det koster et straffespark kun at kunne rime på noget så grimt som babbet til pungen. Og der er lidt for mange beta-drenge, der ikke engang har det i munden. Og helt ærligt, at sige, at du startede fra bunden er både tåbeligt og pinligt, når man tænker på, at Lowe startede mod KT og Lenki. Wow. Jeg får hans Spider-Click Karate Kid sparket væk med kraft som en Mars-raket. Så du lander en gejser ved Reykjavik eller en reaktor i Barsebæk. Du magter ikke at straffe-nægte rabatist, så klart det bedst, du pakker dit lige nu. At battle mig er faktisk lidt som at tage sin slappepik om sit skaft og stikke den ind i en bikub. Tror du, jeg tager det lidt? Fuck Martin E-ordspil! Jeg er træt af pis! Skriver en ny slutning på historien. Mars Effect. Og alle vil snart forvente, at Crack altid ligger sin bars perfekt. Alt ved dig skriger AliExpress, de sælger et Rap Slam starter kit. Tid og tak for sidst. De fleste af dine linjer var rimelig dumme. Den eneste, der rigtig er startet fra bunden, det må være hummen. Og det, jeg synes, der var mest imponerende i din battle mod Humme, det var, at du læste din tekst op fra mobilen, og du stadigvæk chokede. Det fandme også irriterende, når man glemmer alt det lort, man spytter, man så kigger på telefonen, og det er skrevet med hieroglyffer. Men i den battle sagde du også, at du var fra Falsters roemarker, hvor solen brænder, men jeg ved, det tog modet fra dig, da du ikke mestrede tonearter, men tro mig, marker. Det var sent med kolde fødder for bordet og fanger, og det er en skudduel, og du kan tro, at jeg rammer, når det siger boom, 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 som når trommerne larmer etiopiske stammer. Og du lyder som en fucking idiot, når du rapper. For Kenny Crack er only nice, oxesteg, double whopper, cock you eyed. Fuck hovedet, nej.
Du lyder lige så fucking gammel som du er, og jeg gider ikke høre på dit MC Ejner-lort. Så hold din kæft, når du får et Chelsea-smile med mit rejsekort. Og så tror jeg, det er på tide, du pakker dine Hawaii-shorts og rejser bort, for ellers bliver det hæsligt, når jeg fylder din mave med flere kugler, end når du spiser din Nesquik. For den mindste disrespect, og så åbner jeg ild, så du får pletter på tåret som Cruella de Vil. Så nu ligger du såret, og du er der alene, og jeg er ikke ortopædkirurg, og jeg sprætter dig op, og jeg laver en scene. Og du er kun her for at skabe et problem, men bliver stadigvæk booket gang på gang. Det er sat med til grin. Steffen, I kaster perler for svin. Og når jeg siger perler, snakker jeg ikke etnicitet, selvom der siger mig, at jeg tror op til din hoveddør og pander dig en. Ikke pande. Jeg siger ved, hvad fuck jeg vil. Du er død og begravet, og jeg er en dog, så jeg pisser på dit gravsted. Hvis du så fucking dårligt, du efterlader selv Nick O i tavshed. Og fuck din gamle dame swag, når du flexer din ravkæde, for vi snakker ikke februar, og hverken du bliver blæst ned af havlet. Men det er, hvad der sker, når man sætter en ballerina mod en battlekriger, der har fået opladt sine batterier og blevet en battlerier. Jeg har til side sat debatter en trier. Jeg er klar på at høre, hvad crackeren siger. Er det noget om valg og værdier? Eller noget om det er svært i en alder af 80 at få stiv pik, når du klatter med piger? For din pik, Pinocchio. For du lyver den større. Så jeg tager en af Steffens bitches og smadrer dig i Næstved. AK-47. Nej, fuck 47. Og jeg tager Næstved bare til et mere intellektuelt niveau. Men folk, der råber 47, bare prøver at fortælle om deres ekstra kromosom. Du tænker Scholleren, hey, du ved godt, det er mig, du battler, ikke? Det er nok det mindst personlige, der har ramt mig i karrieren, men at skrive 3 dybe runder mod en uden personer, der rammer jeg barrieren. For ærligt er tilbage, efter jeg mod låg blev plasket, så jeg var videre at gå fra forstanden, men nu er jeg op mod ham den baskede, og jeg river ham fra hinanden, så jeg fjerner hans tandsæt, så der ikke er mere værdighed i manden, for du ikke andet end fucking sandsæk. Rapslam har givet mig til at træning, de igen sender mig tilbage i ringen. For det er det setup, homie, hvor du ikke rapslag-materiale, og det har du førhen bevist. Men Steffen ringede og bestilte dit mor og sagde, Erling, du får en dusør, hvad er din pris? Så nu tror jeg, det er på tide at få lagt den her amatør i en kiste, når jeg brager ham ned som ham chaufføren i Nice. Og så behøver jeg ikke noget slogan for at efterlade publikum i eufori. Runde 1 blev bars, runde 2 bliver jokes, men Kenneth, i den 3. bliver det personligt. Tid. Ja. Hey, yo! Jeg har hørt, hvis man er sådan en rigtig battler der, så skal man skrive bars om pikke. Så jeg har skrevet 2. Fedt. Hey, yo, min pik, den er så stor, den ikke kan passe igennem en kattelem. Din pik, den er så lille, det ligner verdens mindste kattelem. Og man må ikke sige pergament. Det er rigtigt, jeg er så old school, jeg skriver mine tekster på pergament. Og jeg hader den slags ordspil, så er det sat på plads igen. Og alle dine ordspil er fucking kummerlige. Du er nok nummer 10.000, der har brugt forunderlige og forunderlige. Det lort er lige så played out som skud ud til udskud. Det er lige så whack som Ole Omkvæd fortjener at blive buet ud. Hvis I troede, jeg stak af efter Humme, må jeg nok sige, det var meningen, jeg skulle på igen, men det clashede med Roskilde. Spyttede 2 bars mod Ole om, og så måtte han opgive det. De ville have os på i pumpehuset, som om at den fuck ville. Og det er utroligt så mange, der hatede på face, for der er ingen af jer pisser, der hatede i mit fjes. Selv lille søde Morten Vikær begyndte at snakke om mig, men det her er bare battle, og han er bare blogger. En lille starstruck og lidt for smart sokker, bande med ingen sag. Du kunne ikke købe dig til sejren med PTA's pengetræ. Forresten ville Steffen have, at jeg skulle battle PTA, mens du stadig havde våget drømme om at tage til Beta Jam. Og det matchup blev sat op til Clash of the Titans. Ægte hoveder ved, jeg havde smasket den kvejpande. Så fik han stress og gik på pension. Det bande med sejt, man kunne ellers lige se ham stå der med wrestling bandana på flyeren. Fuck it. Din tåbelige mimik er ikke noget, der stresser en cracker. For det her er forskellen på en rigtig rapper og en, der rigtig gerne vil være battler. Ved ikke, hvor fanden du har jacket din swagger, men det må være samme sted som alle de andre beta-battlerne spasser. Og true story.
Jeg ved en ting eller to om Erling og Sol, for her for en time siden, da vokalen var i ring og så blod. Og der var ingen, der glodede, eller det hvad de troede, så en efter en, så man de to, der listede sig ud. Og jeg har aldrig set et par pigeben se så twistet ud. Det gik endnu vildere for sig, da hun fik den i hovedet. Extreme ass to mouth, og hun havde tænkt sig at sluge. Har du glemt det her, min Snapchat story, et minde du kan bruge? Og jeg siger ikke, at teknisk set, så har hun møsset sit anus. Jeg siger bare, hun gik direkte op og kyssede med Janus. Nå, nu skal vi prøve noget, vi aldrig har prøvet før. Vi skal snakke om dit udseende. Og det er ikke kun fordi, du er pissegang. Men fuck, du ligner Leppelone. Seriøst. Du må da være Leppelones læbekone. Lavet i en tryllegryde, hvor man har taget håret fra Leppelone, din tante Jettes kjole, det ligger svensk streetwear fra Steffen Pope. Vi render sikkert og spiller tis på bryggen. Lone vælger kronen. Du går ind, pisse stiv, vælter stole, men for nogen er det over grænsen, og de virker helvedes troende, og tænker, det nok snart er tid til de flækker roen. Så du kigger op. Hvem står foran dig? Det er Flæskeole, en tyk fyr fra Kenneths efterskole, som stjal Birgittis og Kenneth endte i vennezonen. Og så der er nogen, der står og tænker nu, er det en rigtig historie, Erling? Og nej, det er det ikke. Det er noget, jeg har fået på. Fordi det ringede på Leppelone. Men du er stadig en afdanket rapper, der aldrig nogensinde har formået at mestre tonen, men selv synes, den er det shit. Og hvem skulle nogensinde skubbe dig af pinden og steppe til tronen, når du skolede i dansk raps bedste skole? Næppe nogen. Men Kenneth, du er gået fra lige til crew, til at være lige til at lukke op og skide i lige nu. Og jeg fandt dit album, som hedder Din Daglige Dosis. Jeg hørte introen, og ja tak, det var min daglige dosis. For alt din musik er så fucking dårlig. Det giver mig en fornemmelse af, at det kribler ned i ryggen. Så jeg kunne ikke holde det ud som en research at gå ud på at sætte familien på bryggen. Og true shit coming up. Sæson 3, afsnit 5, der siger Leppelone. Jeg føler dig i min intellekt. Nej, vent lige, mester. Det sagde du også mod lillebror. Det skulle da klart, du taber, hvis Leppelone skriver dine tekster. Og hvad, Linse? Det er sgu da meget godt. Jeg kan sgu da godt blive rapper. Og du tænker halvdelen af crowden, hvad smider han af sig? En perfekt imitation af Leppelone, det kunne jeg høre på hans latter. Mens den anden halvdel tænker, nej, det der, det var crackeren. Og jeg ved, I elsker at rende på bryggen sammen med Linse Kessler og samle pantflasker i skraldespanden og møde en masse fede mennesker. Men jeg forstår slet ikke, hvorfor jeg er så glad for bryggen. I stedet, hvor politiet er talstærkt og alle bliver visiteret, så det er ikke fordi, jeg er dårlig til matematik, når jeg siger, at jeg ikke forstår, hvad dividerer. Var det lige en matematikbar? Ja, det kan du gange med 10. Var det lige en matematikbar? Ja, det kan du gange med 10 du, plus cosinus og sinus, og hvis du så ganger det med 3, er svaret, du stadig ligner Leppelone fra TV3. Men hvis dig og Lone fik et barn sammen, ville det satanen blive et mad child. Slow it down, der er Leppelone ligner mad child. Hvis der er nogen herinde, der ikke ved, hvem mad child er, så er det en kanadisk rapper, der ligner den der Solit. Hvis tommerne ikke ved, hvem Leppelone er, så vinder jeg formentlig kun 2-1. Men er lige en Leppelone, Kenneth? Det må satme også være vemodigt. Runde 2 blev jokes, indtil videre holdt være lovet, så det næste bliver personligt. Nå jo, hun mindede med lillebror mig om det sidste gang, så jeg tænkte lige, vi skulle have den længe ventede afslutning på dramaet. Part 2. Babeldyret på nye eventyr. 1 år senere. Crackstore stener. Og Fable er slet ikke med i historien længere. Jeg glemte noget. Fuckfinger. Rulletekster.
Og jeg ved ikke, om du er fuldstændig stupid eller udnævner, men jeg var klar på at sende denne usle udlandsdansker tudende hjemmer. Så blev du nødt til at melde fra på grund af personlige problemer, men du kunne godt komme til Danmark og battle McSherry ugen efter. Hvis man tænker lidt, er det slet ikke ret mistænkeligt. Du godt lige kunne overskue det, når du fik chancen hos en engelsk league. Jeg burde ikke citere dig mere, det er lidt for whack enligt. Og ikke dit, men jeg har 3 ord til dig. You fucking hypocrite! Og havde jeg tænkt mig om, kunne jeg forudsagt det, inden at du ville udsætte igen, fordi du havde glemt at tjekke dit vagtskema. Og 5 svin til lillebror, fordi han var klar til beta, for du skrider fra dine aftaler. Du må have arvet din fars gener! For på grund af dig er battlen blevet flyttet 3 gange. Og siden battlen blev sat op, der er jeg flyttet 3 gange. Det er lige før, der er gået så længe, det kunne synge fødselsdagssang, men jeg forudsiger om lidt, at der ingen, der siger tillykke til ham. For tror du selv, dit shitterbomben? Det er den dummeste misforståelse. Plus dit brumtsch havde den tammeste lille tromme. I min bog har du kun vundet over Martinet, der egentlig havde en vilderunde. Og Kælderdan, der rappede, som han ikke helt var vågnet. Dig, du lyder så fuck, du skulle have tæsk for din stemme. Plus du er så uaktuel, at du næsten er glemt. Det er lidt ironisk, det er til beta battles, jeg sender dig hjem. Og hvem andre end crack kunne tabe en beta battle og være hovednavn til næste event? Du kan ikke fuck med mit, og jeg er sikker i sagen. Din chance for at vinde, den er helt minimal. Jeg er pænt genial, og du er pinlig svag, så jeg må være bindegal. For jeg battler skraldet, når jeg burde være seedet til den finale. Men nu er det Low mod Hasi mod Balta. Jeg er ligeglad, hvem der er den næste vinder. Jeg lover jer alle sammen over den næste vinter vil Crackeren bevise, hvem der er den bedste contender. Og det står skrevet i min telefon, hvordan festen ender. Det rager mig, hvem som venter. Fuck alle deres bongvinder. Stopper ikke før jeg contenter, kongen vælter. Har kun tænkt mig knokle hårdt på en contender match. Og Ordspils Erlings største drøm er kun en Tinder match. Mod Humme sagde du, jeg har også en datter. Det første jeg tænkte, ad. Det næste ting var, at når hun vokser op i skam en dag og kigger på en stamtræ, må det satme skabe helt i vandet. Når hendes far ligner Leppelone, og hendes mor hedder Heterohanne. Nå, jeg kan forstå, at du er far. Altså når du ikke lige sidder med nogen i armen. Jeg forstår seriøst ikke dit rationale for at få et barn, men lad os se, hvad de her personer skal sætte op mod din brogede bars. For du er en junkie, Kenneth, og det vil du altid være helt ude i spidsen af hver dine lemmer. Så stakkels det barn, du igennem dit liv skulle bære i dine hænder. For situationen den er hverken værre eller bedre, når du ikke engang kan tage vare på dig selv. Hvordan fanden skulle du så kunne være forældre? Og du hader titlen som fader, når du vader rundt i dit nabolag. Kan du huske engang din datter skreg som en lille pige og sagde, far, jeg vil is med vaniljesmag? Du sagde, nej, du skal prøve noget heroin i dag. Men du efterfølgende en smule pigerdag, og det gav en diarré 4 dage. Og mod lillebror sagde du, så i aften er din fordrukne far. Det var egentlig ikke noget, der undrede mig, for jeg tænkte, at umiddelbart var en rolle, du passede meget godt ind i set udefra. Eller måske set indenfra, hvis vi ser det fra din datters perspektiv. For ingen tvivl, din datters største brist i livet, hun ikke kender til alternativet for en far, der tog alt for givet og valgte at skride hver aften efter, at sidde hjemme for at drikke sig ned. Det er flot, Kenneth. Godt eksempel på næste kærlighed. Og en stærkeste minde om dig er din ryg. For de gange, du vandrede ud, og du skulle videre og feste. Og du har aldrig nogensinde stået på siden til stævne, når din datter hun rider på heste. Og det er intet ondt om din datter. Jeg er sikker på, at hun er en lille prinsesse, men jeg bliver fandme mig sur, når jeg ser en faderfigur, der ikke giver sit bedste. Og hvor mange gange har du ikke stået i din pusher og svoret, at liv som far er let som at sejle op ad åen og cruise ved roret, men det er klart, Kenneth. Når du efterlader et ansvar hos din datters usle mor, da du heller vil sidde med elastikken og marmen ind og stå ved puslebordet. Og når jeg siger fuck alle andre end mig selv, er det blot en af de typiske klichéer som battler. Men når jeg siger fuck dig, Kenneth, så mener jeg det inderst inde, fordi du negligerer din datter. Så nu har jeg taget dig ud på både flow, jokes, emner og bars. Du råber, yo, low, imens du tæsker dit barn og hver en lille datter kan instinkt altid elske sin far, men tag dig sammen, Kenneth. For ellers vokser hun snart op og vælger dig fra. Og hver dit ord er sandt, og selvom Kenneth selv synes, at stil han rapper, den er ordentlig swag, har jeg lige vist dig ikke din OD til at sætte junkie i min bodybag.
stemning, ikke? Prøv lige at lave mig navn, hvis jeg har det lige så godt og lige så dårligt over det der, de vil fange der. Bad motherfucker! Vi har en vinder! Dommerstemmerne 3-0. Giv den op for Erling.